Hej med jer. Her er dagens tip måske. Mange har data ude i 365, og mange ved måske slet ikke, hvor nemt det er at tilgå de her data fra en mobil enhed. Når man har sin licenser ude i 365, har man også lov til at installere apps, Word, Excel på sin mobiltelefon. Og det kan projektlederen måske bruge ude i marken, når han skal kigge i et regneark, sælgeren der skal kigge i et tilbud i Word, eller en medarbejder der skal uploade billeder. Men prøv at kigge med her, så kommer vi med et par tips. Først til OneDrive-appen, som I kan hente på App Store. OneDrive-appen er bedst til forhåndsvisning af dokumenter, eller flytning af filer, eller upload af billeder. Forhåndsvisning af regneark, som I ser her, er blot en visning. Man kan ikke redigere inden fra OneDrive-appen, men hvis det blot er en info, man søger, så er det en nem måde at gå ind og kigge i dokumenter på. Jeg trykker tilbage. For eksempel, hvis vi vil uploade et billede inden for OneDrive-appen, trykker man på plusset oppe i højre hjørne og siger upload. Vælger billeder og videoer. Finder det billede, som man gerne vil uploade. Vælger billeder eller billedet og trykker udfør. Billedet er nu lagt op i den lokale OneDrive på telefonen, og der går ikke lang tid, så vil billedet også blive vist på løsningen, som andre medarbejdere kan se. Så nemt kan det gøres, og så nemt kan man få sine data med ud på mobilen og redigere og kigge i dem. Og nu til Microsoft 365-appen, som selvfølgelig også kan hentes på App Store. Denne app bruger man til at redigere f.eks. Word og Excel-dokumenter, som man vil have gjort fra sin PC. Man har stort set de samme funktioner. Lad os prøve at starte appen. Man kan selvfølgelig se hele sin filstruktur, når man kommer ind og bladrer igennem mapper, åbne hvad man nu vil. Hvis man trykker på hjem-knappen over til venstre, så vises de sidste dokumenter, man har haft åbnet fra sin PC. Og hvis vi klikker på det regneark, som er nederst til venstre, det er det, vi har haft åbnet sidst, så åbnes det her regneark i Excel på iPad'en. Og her kan man faktisk redigere. Vi kan prøve at åbne, eller vi kan prøve at rette en farve på et felt. Sæt den til orange. Og vi har faktisk det samme dokument åbnet på den store skærm på væggen her. Og det er faktisk stort set rettet, inden vi når at få flyttet kameraet dog. Bjarne, hvis du prøver at rette den tilbage igen til en anden farve, det gør Bjarne nu. Vi kan se, at det sker stort set instant. Så Microsoft-appen er simpelthen til at redigere Word og Excel-dokumenter, og ikke til at uploade billeder. Det er et rent Microsoft-produkt.